Ja. Hej og velkommen igen. Vi spiller Noob stadig Gaming. LOL. Det her er Noob Gaming, og jeg spiller som Alistar, og Jon spiller som Kathix. Og jeg blev KS 3 gange, det er ikke sjovt. Nej, det er ikke sjovt. Og Lol, hallo, Markus. Jeg tror, jeg mangler et. Jeg mangler... Nej! En minion kan få mig i level. Et kill kan få mig i level. Det har jeg lige fundet ud af. Jeg kan ikke lide Red Buff. Han er dum. Lol, jeg fik double kill. Du? Jeg kom i level her for double kill. Her er Jonas. Hacker! Jeg er så glad for min cykel. Og hvis de skriver K... K... med til festen. Nå, okay, det er åbenbart ikke en fest, det her. Jeg fik også tower. Yuppie. Væk med dig. Nu kommer han. Nu kommer min boss. Nu kommer til dig. Jeg piller ved dig. Nej, det er fra 2004, 5, 2004, 5. Bum. Nope. Lol, Gavins der FK. Han er så stille. Fuck, han fucker. Han er seriøs. Jeg dør. Moin. Hallo, så kom der og hjælp, bitch. No, jeg sleep. I believe I can run away. Ej, jeg har lyst til at købe ability power. Nej, jeg ved, hvad jeg skal købe. Jeg køber bare amatørting. Se, Magne. Jeg har købt armor. Corgi, den idiot. Jeg hader Corgi. Jeg kan ikke lide Corgi. Kan I lide Corgi? Hallo, gå hen og def toweret. Gå hen og def det, der ikke er lige om lidt. Så, nu er der ikke noget tower. Og det var selvfølgelig Garen, der fik det. Det jeg kommer ud og redder røven på alle nu. Jeg kommer ud til min rede. Yeah! Noobs. Hold jer væk på den tower. Ja, det hedder den tower. Jeg kan bare se, hvor OP jeg er. Prøv at se, Jonas. Nu ser vi dybt og dristigt Noob bevæge sig ind i denne verden, hvor der er kills overalt. Fantastisk. Der kan man se Jonas blive voldtaget af en giraffe. Jeg fik dobbelt kill. Jeg vil have triple kill. Jeg vil have det triple. Nej, okay. Som I kan se, var Jonas bestået. Og det her medfører, at han ikke kan få triple. Ja, hallo Raven, så fat det dog, du når ham ikke. Ja, endelig. Hun fattede ikke, hun ikke kunne nå ham. Så skal vi medføre, at jeg går ind og får Red Buff igen. Måske vi går ind og tager Dragon. Okay. Hey, jeg kan noget sjovt med Dragon. Prøv at vente. Jonas. Nej, ikke det. Okay, så går vi bare. Hey, så gør det ved Baron. Kom, vi gør det ved Baron. Det er sjovt. Nej, du skulle være hende den lille pige, som du også skulle skubbe. Så vil vi begge to være skubbe. Nå, Poppy. Ja. Jeg mener kun det. Jeg mener, hendes bug er blevet fjernet. Okay, prøv at se, om du kan skubbe til Baron. Nej, det kunne jeg ikke. Okay, vi tager ham. Vi tager Baron. Moin! Det gør vi ikke. Ses. Håber, du har et godt liv. Nu døde hun af Baron. Bum! Jeg hjalp ham. Ulti! Bum! Ulti! Og jeg har fundet pand. Bum! Magnus, jeg driver gæt. Okay. Magnus, jeg tror, jeg dør. Bum! No! Jeg løb hele vejen. Jeg kunne ikke hoppe over muren. Jeg løb. Det er det bedste, jeg ved. Det er det bedste, jeg ved. Det er en melodi, der gør mig fri. Hakuna Matata. Lol, de tower diver. Tag den, de tower diver. Det kan jeg ikke lide. Raven, hun dør nu. Nej. Ikke på min lort. Ikke på min bondegård. På den går der bare en gris. Der var en lort, der hed Bjarne. Og den lort hed Bjarne. Og på den går der bare en gris. Lad os lige lave en surrender. Nej, jeg gider ikke, vi spiller Noob Gaming. Nope. Vi har en FK. Jeg har først lagt mærke til nu, at Master Yi er FK.
Jeg går ind og jungler. Magnus, prøv at se, det her det er bare jungle parkour. Kus næste parkour. Parkour. Nå, men det her er nok part 3, og vi ses næste gang. Hej hej. Det er bare fjong.